mangler. Ja. Det vi vil lave her, det er en lille demonstration og forklaring på, hvordan man spiller bordfodbold. Fodboldbanen er som man kender den, med to mål. Der er en målmand i hver. Der er to backs i hver ende. Der er forwards. Der er tre forwards på hver hold. Og så er der fem midtbanespillere. Her har vi jo bolden, som man spiller med. Og i den side herover er der fire håndtag, som styrer de røde spillere. Og igen, så gælder det om at få ham til at ramme, når der er hul ikke lige til. Så er det, det gælder om, det er jo så at trække frem og tilbage i den her. Man kan kun bevæge den i den her længde. Og så ellers op. Og så er det, at man skal prøve at skyde udenom en spiller, for at få den videre ned i den her ende. Kom så, kom her. Ej. Ej! 3-0. Ej! Jeg tror også, det er skævt, det der for bordet. Det er kun et bord skævt. Masser af gode undskyld.